Skal du bruge en ny opvaskemaskine, så kig med her, når vi fortæller om den her rummelige model fra Asco. Den tilhører den bedste energiklasse A+++, så maskinen er en af markedets mest energivenlige opvaskemaskiner. Desuden har den et lydniveau på kun 42 decibel, så den vil ikke forstyrre i hverdagen. Og det er en særlig god detalje, hvis du vil have den stående i et åbent køkkenalrum, hvor man opholder sig meget. Den er rigtig nem at betjene med sit display. Den har i alt 13 programmer og nogle tilvalgsfunktioner. Du får mange muligheder for at vælge det program, som passer bedst til den type opvask, du har. Du får blandt andet et hygiejneprogram, som vasker ved højere temperatur for at fjerne alle bakterier, og et krystalglasprogram, som er velegnet til de mere sårbare glas. Den øverste kurv kan højdejusteres for at skabe mere plads i underkurven. Den har i alt plads til 15 kuverter, så du får en god rummelig model, som kan klare opvasken for hele familien. En anden god funktion er turbo drying, som giver et endnu bedre tørreresultat på kortere tid. En hurtigere tørring vil sikre, at vandet fjernes hurtigere fra glas og andet service, og derved vil det efterlade færre og mindre mærker. Tøv ikke med at kontakte os, hvis du er i tvivl om noget.